Du missede så ikke. Okay, vi behøver ikke stunne det svin. Jonas, hvordan kunne du misse? Damn it. Missed the target. Nå ja, du har ikke snapshot endnu. Skyder du bare igennem et vindue? Run for it! Lad være med at blive ramt! Sådan! Incoming fire. Watch the Og så ild. sides. Easy now, soldier. Så sådan spiller man like a boss. Og du hanker bare lige der. They're falling back. Prøv, hvorfor har jeg allerede mutants? Altså, I er velkommen til at misse. Det kan jeg godt lide laver. Så æd den raket. Hvorfor kan jeg ikke affyre raketten? Men har jeg... Nej, jeg har ikke rykket den her tur. Hvorfor må jeg ikke affyre en raket? Sådan. Så gælder det så også, at jeg kan placere den ordentligt. Her måske kan jeg fange en mutant. Det ville være en hyggelig ting at prøve at fange. Okay, jeg skyder lige dig i hovedet, så du dør. Godt gået, Victor. Det var et smukt skud. Anders går hen og skyder den dims i hovedet. Måske skulle du lige dræbe den, nu du var i gang. Satans. Man kan bare ikke få ordentlige soldater nu til dags. Okay. Jonas, lav en run for it derovre. Jeg vil gerne fange den der. Interrogate den. Ej, hvad er det nu, du laver?
Nå! Hvad stikker du nu af? Come on, jeg vælger Jonas. Okay, Jonas. Den eneste chance du har! Sådan, Jonas. Come on. Du er død gennem en bil. Hvordan føles det? Er der nu mere? Sig kommer til os. Ej, okay, jeg lader lige alle. We're green to go. Back online. Ready to rock. Good to go. Healer lige dig selv for anden gang. Du er så egoistisk, du er. Okay, nu dasher jeg bare. Jeg rar. Nu dasher jeg bare resten af jer op. Nej, jeg håber ikke man kan høre mit tv på videoen. Det vil godt nok være pinligt, hvis man kan det for anden gang. Altså at sende mit tv, for jeg ikke skulle vente 100 år på, at mit spil startede op, og så glemte jeg at lukke det ned. Hey, prøv at se Finn, mand. Finn, mand. De ser venlige ud. Derfor vil jeg blæse en af dem, hvis jeg da kunne ramme. Victor, hvorfor kan du ikke se dem herfra? Så rykker jeg dig derop, så kan du skyde dem i næste runde. Jeg rykker ham ind i kampen, for han kan skyde i næste runde. Det lyder som en totalt lovende sætning. Rykker dig ind i kampen, for du kan skyde i næste runde. De skal have cirka 3 liv hver, så jeg vil have en mand på toppen af den her bil. Plus at de vil ikke kun skyde efter dig. Yep. Sådan spiller jeg. Som en pro. Selvom jeg sagde i første episode, at jeg var noob. Jonas, kom ud af den bil og gå ind i kampen. Skyd den. Du rammer da bare heller ikke noget. Jo, på en halv meters afstand. Det ser da ikke ud som om, de trækker sig tilbage i dit svin. Skyder du bare Anders i hovedet? Ja, han gjorde dig. Okay, han har så skudt din ven, men det er en dårlig undskyldning. Prøv at se, fordi jeg rykkede ham op på bilen, så er der 81% chance. Boom! Det er fordi han har damn good ground. Jo højere op han er i forhold til sin fjende, jo mere skader han. Hvorfor glemmer jeg hele tiden, du ikke har snapshot? Rykker jeg bare dig først. Ved du hvad egentlig, hvis du tager håndpistolen frem, så kan du sætte på Overwatch. Så vil du skyde med en håndpistol på det første, der kommer for tæt på dig. Fordi det virker totalt lovende. 45%, kom så Jonas. Du er en episk fail på menneskeligheden selv.